I må gerne sende den næste ind. Sæt dig ned. Afhæng nummer 055005. Navn Johnny Kalkun. Hvem er I? Hvad laver jeg her? Ja, Johnny. Hvem vi er, det er en gåde. Men hvorfor du er her, det tror jeg godt begge to vi er klar over. Jeg aner ikke, hvad du snakker om. Det tror jeg godt du ved, Johnny. Vi har holdt øje med dig noget tid nu. Og vi har set nogle meget foruroligende ting. Kan du huske her i onsdags? Hvor var du henne der? Jamen, jeg var hjemme hele dagen. Jamen, jeg havde fridag. Du løber! Hvad har jeg gjort? Jeg skal fortælle dig, hvad du har gjort. Vi har set dig nede i Fakta stå og kigge på shampoo. Men ikke den normale shampoo, du plejer at bruge. Du har skiftet shampoo. Du købte en anden shampoo. Hvordan kan det være? Jeg vil jo bare prøve noget nyt. Det tror jeg ikke, Johnny. Ved du, hvad jeg tror? Jeg tror, du har planer om at handle ved russerne. Ved fjenden, Johnny. Jamen, jeg har jo ikke gjort noget forkert. Det er lige, hvad du har, Johnny. Det er russerne, det her. Du har gjort noget forkert, Johnny. Og jeg formoder mistanke, så bliver vi nødt til at varetægtsfængsle dig. På ubestemt tid. Jamen. Ikke noget men, Johnny. Send lige en vagt herinde. Fjern denne forræder. Han giver mig kvalme. Send den næste ind.